Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Torsdag aften går AGF på banen i Energipark for sidste gang i denne sæson, når gæsterne fra AB kommer på besøg. Gæsterne har stadig en bronzemedalje at spille for, så AGF'erne forventer at møde et toptændt AB-mandskab. Jo, men vi kommer der til at møde et godt hold, som vil kæmpe meget og som har nogle dygtige individualister. Så det bliver en god kamp, tror jeg, men absolut også en kamp, hvis vi får stukket dem, som de gode spillere, de har, så har vi super mulighed for at vinde den. Ja, jeg forventer selvfølgelig, som du siger, at de har jo meget på spil, så må ikke, at de kommer af sultne, men jeg vil sige sådan, at det er vi også. Altså, nu fik vi den sejr, og det smagte godt, så det vil vi gerne have lidt mere af, og jeg tror faktisk også, at vi vil komme med et rigtig fint spændingsniveau, synes jeg, kan fornemme. Inklusive mig selv også, og Jørgensen, som har spillet ikke så meget, er selvfølgelig sulten, og vil gerne vise, at det var ikke tilfældigt, at vi vandt, når vi var med. Så forhåbentlig så kan vi vise en rigtig god indsats igen og slutte ordentligt af. De kommer selvfølgelig top 10. De har jo deres bronzemedalje at spille om, så det er i hvert fald ikke et af de hold, som er gået på ferie. De kommer helt sikkert med 100 km i timen, og det skal vi selvfølgelig være klar på at stå imod. Så jeg er helt sikker på, at det ikke bliver nogen som helst sommerkamp. Nej. Og hvad er det specielt, I skal have fokus på til den kamp? Ja, men vi har selvfølgelig snakket lidt om, hvordan de spiller, det vi går i dag, og træne lidt ud for det. De har jo en Helenius, som har scoret rigtig mange mål. Det må vi se, om vi kan få lukket ned for. Og så skal vi bare have vores eget spil til at køre.